er det egentlig, du står og pudser herhenne? Det, jeg står og pudser her, det er mine billeder, som skal gøres klar til at komme op og hænge hernede på Restaurant Ambassaden. Fordi der er jo desværre sket det, at Galleri Vadehavet har lukket. Og så ville ambassaden, masser af piger, de ville meget gerne have mine billeder op og hænge her i hele lokalet. Og sælge dem herfra, sådan at når man kommer på ambassaden, så kan man udover at spise et eller andet ufatteligt lækkert, så kan man også lige sige, at det der billede, der hænger der, det kunne jeg godt tænke mig. Og så kan man købe det, og så kan man tage det med hjem, og så kommer der et nyt op at hænge. Billederne, som kommer op at hænge her, det bliver jo ligesom med mine bøger, at overskuddet går ubeskåret. Nu ikke længere til naturvejlederne på Fanø, men til de danske hospitalsklovene. Det er jo sådan, at der desværre er blevet lavet om på ordningen omkring naturvejledningen, og derfor kan de ikke længere støttes på den måde, som jeg støtter. Men det kan de danske hospitalsklovene, og der kan man så også sige, jamen det skal være til et bestemt hospital, og derfor har jeg valgt, at det bliver til Esbjerg Hospital, sådan at det er børnene på Fanø, og børn, der kommer fra Fanø og kommer på Sydvestjysk Sygehus i Esbjerg, som får glæde af de hospitalsklovene, der er derovre, og det er derfor, jeg gerne vil støtte dem. Årsagen til, at jeg har valgt hospitalsklovene, er, at jeg for mange år siden så en film, der hed Patch Adams. Det er Patch Adams, der har opfundet konceptet hospitalsklovene. Og ja, det er bare et koncept, jeg har faldet for fuldstændig. Og det gør noget godt for børnene, og de børn, der får hjælp af hospitalsklovene, de får et meget bedre forløb på hospitalet, end hvis klovene ikke var der. Og klovene har virkelig meget brug for pengene, og det er derfor, jeg gerne vil støtte dem. Det, jeg står og sætter på her, det er et bevis på, at billedet her er unika. Forstået på den måde, at det billede, jeg står med her, det er størrelse 50x70. Og det er det eneste billede, der nogensinde vil blive solgt i størrelse 50x70, er lige netop det her billede. Derfor skal man huske, at hvis man forelsker sig i et af de billeder, der hænger her, så skal man købe det, inden der kommer en anden, for det kommer aldrig mere i den størrelse. Ambassaden og Pia og jeg har valgt at støtte Helle Kongevangs projekt for danske hospitalsklovene. Det er et kanonprojekt, der gør en masse børn rigtig glade i en situation, hvor de har smerte, de er kede af det. Der er en masse ting i deres dagligdag, der gør, at det er utroligt svært. Og der synes jeg, at det mindste, vi kan gøre, det er at give mulighed for, at folk via nogle billeder, der repræsenterer, skal vi kalde det, essensen af Fanø, der kan man samtidig få et stykke af det, vi også sætter pris på med naturen og alle de ting, der findes, at de kan også gå til et godt formål. Og det synes jeg absolut, man må sige, at de danske hospitalsklovene er. Det er ud over det sædvanlige. Derfor er det noget, vi rigtig gerne vil bakke op om og lade vores vægge bryde med. Så derfor støtter vi op om danske hospitalsklovene. Og så er det sådan, når nu man har siddet nyt mad og blevet forelsket i et billede, så er det, man kan købe det. Og det billede, man nu har forelsket sig i, det kan man jo få med det samme. Og så skal man vide, at alt det overskud, der går, det går virkelig til et godt formål, de danske hospitalsklovene. Og det er derfor, vi virkelig, virkelig gerne vil støtte op om det. Så det er det mindste, vi kan gøre. Så bliver det mig, der bliver filmet. Jo, det er ikke helt sådan, det er bare. Ej. Så er det. Vi skifter så. Ja. Så er det den ene, og så er det den anden. Og så er det den ene igen. Ja. Kunne du godt tænke, Brie? Brie, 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 Brie!
bare hende en anden sted for besøg. Jamen, vi er utrolig glade for at have vores klovne, og det er vi selvfølgelig af hensyn til børnene. Fordi at det giver vores børn en mulighed for at fokusere på lidt andre ting end sygdom. Og det giver, de kan være en lidt allieret med klovnene, og så kan det være nemmere at komme igennem nogle svære undersøgelser, eller en træls sygdom, eller sådan i det hele taget, så kan det give både børnene, men også familien en pusterum fra det at være syg. Vi oplever mange undersøgelser og mange behandlingsformer, børnene skal have, som der bliver meget nemmere for dem, fordi klovene går med ind og ligesom deltager i de ting, der sker omkring børnene og gør det til en sjov oplevelse. Der er rigtig mange børn, som der kommer ind og har luftvejsproblemer for eksempel, som skal have inhalationer med masker og som nogle gange bliver rigtig, rigtig ked af at skulle den her maske på, selvom det egentlig ikke gør ondt, men så er det bare ikke rart for dem. Men der har jeg oplevet klovene, som der går med ind i den her behandling og selv tager maske på og afleder dem i den tid, de nu får masken, sådan så at fokus bliver flyttet fra det ubehagelige til en sjov oplevelse. Så det, ja. Udover at de selvfølgelig betyder rigtig meget for vores patienter, så betyder det også noget for personalet, og de spreder en rigtig god stemning og er glade, og det betyder rigtig meget for vores samarbejde, både mellem hinanden og med lægerne og pædagogerne og laborant, og hvem vi ellers har af samarbejdspartner. Så de spreder glæde både for børn, men også for personalet. Ej, til venstre bag ved døren, som der var til højre. Dags med jer. Dags med jer. Jeg kommer, fordi jeg er så glad for det arbejde, vi gør. Det vil jeg gerne være med til at støtte. Så derfor, så skal I have sådan en Fiola. Og vi bor om tirsdagen og onsdagen bor vi på Esserbjergs flyhus. Ja, det gør vi. Ellers bor vi ude på Klovnskoven. Ja. Ja, derude. Ja, bagved. Ja. Så skal du sige det klogt. Så skal vi sige det klogt. Og vi kan godt lide at komme her. Ja. Det er også fordi, at de er søde. Ja. Jo. Og vi holder kakaofest. Ja. Og nogle gange så er vi også med ind og blive, når den, så er der nogle gange, du har lavet det der på min arm, ja. Som der også er nogen, der får lavet det der forstikninger. Ja. Det er irriterende. Jeg tør det ikke. Jeg tør det godt, fordi jeg er modig. Ikke? Er jeg ikke modig? Jo. Du er også modig. Ja. Spiller vi spiller også bordfodbold nogle gange. Ja. Ikke? Ja. Det er vi gode til. Men nogle gange så kommer jeg også til at græde. Ja. Ja. Nogle gange kommer Philip til at græde. Hvorfor er det, at du kommer til at græde, Philip? Det er fordi, hvis det går for ondt. Ja. Men man må det også godt. Ja. Vi har også engang kommet til at synge en sang, som at der hedder... Må jeg godt sige det? Måske hvis du visker det. Det er fordi, at engang så var vi inde ved en, som der skulle have taget den der på armen. Ja. Og så spurgte vi hende om, hvad det værste ord det var, at hende kunne sige, for så kunne vi godt synge en sang om det. Og så, men det må jeg ikke sige til nogen det her, fordi så sagde hende, at det værste ord det var... Så sang vi sådan en sang om det. Ja. Jo. Så. Har du mere klogt, du kan sige? Så siger jeg tak fordi, at vi godt må være her. Ja, tak til Fanø-damen. Ja, Fanø-damen. Med masken. Ja. Ja. Hej.